landevejen igen, Lars. Det er dejligt. Ja, men vi talte jo lidt om kommunisme og frihed. 2 modpoler. Ja. Og vi talte lidt om, at vores såkaldte demokrati, det mere er et diktatur og en kommuniststat i virkeligheden. Og vi talte om rød og blå, omkring hvordan at det faktisk er et fedt det hele. De vil alle sammen centralisering, de vil alle sammen centralbanker og mere EU og så videre. Og 40% skat, det er det eneste højeste liberale alliance kan hisse sig selv op til, ikke? Ja. Så, men jeg tænkte på, at vi skulle bare fortsætte lidt, sådan set, ikke? Kan du ikke forklare, hvad er forskellen mellem frihed og kommunisme? For jeg tror, der er mange mennesker, der ikke forstår, at de ikke er frie. Jamen, det er jo hele indoktrineringen, ikke? Altså, at alt, hvad vi bliver fortalt efterhånden i medier og staten og tv, alle de informationskilder, der er, det er så kommunistisk anlagt. Så folk har slet ikke lagt mærke til, at hele verden er blevet kommunistisk de sidste 50 år, eller de sidste 20 år. Altså, det er en gradvis proces, ikke? Så altså, frihed er egentlig meget nemt at forstå, tænker jeg, fordi vi er jo frie. Prøv, hvis alle mennesker tænker på, hvordan fungerer alle de ting, som staten ikke har noget med at gøre. Ja. Altså, hvordan vælger jeg mine venner? Hvordan vælger mine venner mig? Hvordan vælger jeg min kæreste, min partner, min kone? Hvordan vælger jeg, hvad sportsgren jeg skal dyrke, og hvor jeg skal tage på ferie? Og, altså, alting, hvad jeg skal have at spise. Det kan jeg ligesom godt selv finde ud af. Alting er frie. Der findes ikke tvang uden for staten. Så hvis man bare tænker over det, tænk en gang, hvis nu der sad nogen, der skulle bestemme, hvad for nogle venner vi skulle have. Hvad vi skulle tro på, hvad mad vi skulle spise, og altså alle mulige ting. Det kan alle mennesker jo godt se, det vil jo aldrig fungere. Men det er jo sådan, vi lever i staten. Staten kommer længere og længere ind over alle områder, hvad man må. Altså, du må ikke sætte stilladser op uden for dit hus, uden at staten skal komme og bestemme, om du falder ned eller ej. Ikke? Nej, det er præcis. Altså, du må ikke rense dit tag, du må ikke... Altså... Hvorfor må jeg ikke selv om jeg falder ned? Ja, det er det. Altså, det er latterligt. Men prøv en gang at tænke på, hvor vanvittigt tanke det egentlig er. Det er kun fordi, vi er blevet så vant til, at det skal være sådan. Eller det er sådan, og vi får hele tiden tudet ørerne fulde af, og hvis ikke staten var ind over det her område, så ville det gå helt galt. Altså, hvis vi forlod EU, så ville alle arbejdspladser pludselig forsvinde, og økonomien ville gå fuldstændig ned, og altså, det er lige før solen ikke ville stå op. Altså, alt ville være galt, hvis vi ikke havde EU. Og så tænker man, prøv lige at stille dig spørgsmål, hvorfor egentlig? Lad os nu sige, at vi er ude af EU i morgen. Det er de samme virksomheder, der ligger i Danmark. De har de samme kunder. De laver de samme produkter. Det er de samme arbejder gående. Altså, alt er jo det samme dagen efter, du forlader EU. Hvad så? Så lige pludselig skulle alle kunderne være med at købe de produkter. Altså, det giver jo ingen mening. Det er kun skrækpropaganda. Og det er jo sådan, kommunismen altid virker. Det er, at man skræmmer altid folk til at afgive sin frihed. Jeg skal være bange for et eller andet. Jeg skal være bange for, at økonomien går ned. Jeg skal være bange for terrorister. Jeg skal være bange for alt muligt. Så derfor så må jeg hellere sørge for på forhånd at afgive min frihed, så staten kan gøre mig sikker. Det er hele præmissen. Staten skal sørge for, at der er pension til mig, når jeg bliver gammel. Staten skal sørge for, at jeg ikke bliver overfaldet ude på gaden. Staten skal sørge for, at jeg får den rigtige uddannelse, så jeg kan få et job. Staten skal sørge for min sundhed. Staten skal sørge for alt. Jeg tænker på, at folk, som er meget mere selvstændige og frie gåseøjne og, hvad skal man sige, oprørske, eller altså opdraget til at være kritiske i skolesystemet og meget mindre autoritetstro, ikke? Jo. At de finder sig i, at vi finder os i det overformynderi, at du ikke selv kan vurdere, om du kan gå op på en stige uden at falde ned, for eksempel. Altså, det er utroligt. Det er en doping, der er foregået. Det er en bedøvelse, hvor ligesom det her med, hvis man argumenterer for noget, eller mod noget, eller har nogle spørgsmål til noget, hvor man kan mærke, at det her, det er ikke ret. Jamen, så hvis der så er nogen, der ligesom bare svarer, eller giver en de rigtige svar, man så at sige, bliver ved med, du ved, og bare give kloge svar, jamen, så kan man blive intimideret
i forhold til, så spørger jeg ikke mere. Ja. Så lukker jeg bare ned, for det er nok bare mig, der er dum. Og det er jo ligesom den proces, der er foregået. Ja. Kan man ikke sige det? Fordi det er da ikke normalt, at veltænkende, veluddannede, oppegående mennesker, som de siger i Norge, altså, at de ligesom skulle finde sig i at blive så overstyret. Men det er jo fordi, man har narret folk til at tro, at de er frie. Det er det. Hvis folk bare vidste, at de var, hvor meget de var styret, så ville de ikke finde sig i det. Men man har narret dem til at tro, at de er frie ved at snakke om demokrati og snakke om, at medierne de fortæller alle dele af historien. Og, altså, der er nogle så meget grundlæggende ting, som gør, at folk tror på, at de selv bestemmer. Ikke? Ja. Der er engang en, der sagde på engelsk, no one is more hopelessly enslaved. No one are more hopelessly enslaved than those who falsely believe that they are free. Exactly. Men det betyder altså, at den bedste måde at holde folk som slaver på, det er at bilde dem ind i frihed. Fordi så kæmper de ikke ud af det. Så hviler de i det. Og det er det, der er så, altså, det er jo sådan en masse psykose. Det er et godt ord. Ja, det er det ord, jeg ledte efter. Præcis. Og så er vi jo vores egne værste fjender, fordi altså, janteloven og politisk korrekthed og alle mulige ting gør jo så, at man behøver faktisk ikke at påvirke os ret meget, fordi vi er allerede løbet vores egne og vores næstes politifolk. Ja. Og hvis der er en, der ligesom rører uden for den sådan accepterede sandhed, så står hele den anden indoktrinerede del af danskheden og også i andre dele af verden, de står så klar til at latterliggøre og svine folk til og bekæmpe med nærmest alle midler, fordi sandheden kan de bare ikke tåle at høre, fordi deres ytringsfrihed. Ja. Det er meget vigtigt, at man har den til at svine andre til og nedgøre andre, ikke? Og så findes der jo også, nu nettet er jo også blevet så en stor del af påvirkningen. Der sætter man jo bevidst folk ind på nettet til at skrive ting og alle mulige forer og sådan nogle ting. Så man hele tiden påvirker befolkningen i den retning. Man sætter simpelthen folk ind til at svine folk til sig, som ikke har den der følger den kommunistiske agenda. Så det kræver virkelig noget af mennesker at stå op og ligesom skille sig ud fra flokken. Og være den, der siger, det er altså ikke rigtigt, det I alle sammen tror på. Altså, lyt lige til sandheden. Jeg tror, en af de største fiduser, kan man sige, der er, hvis det er, man vi kører sådan et system ned over folk. Det er jo, eller hvad skal man sige, det er jo, at vi danskere, vi er faktisk godtroende. Altså, vi tror ikke, at det kan passe, at der er en agenda bag ting. Vi tror ikke på, at altså, hvor svært kan det være, og du ser spøgelser alle vegne, og du er konspirationsteoretiker. Det er jo den perfekte måde at bedrage folk på. Ikke? Det er det samme som det her med, at altså, der er en Gud, og der er en djævel. Det er ikke det, man altid vidste i mange, mange år. Men så over de senere årtier her, der har man så afskaffet Satan, fordi han er ikke så rar, vel? Så det har man ligesom afskaffet. Han findes ikke. Og er der noget bedre ståsted for ham, og en bedre måde, han kan operere på, end at mennesker ikke tror på ham? Og så her på de senere år, der er Satan jo kommet så meget frem i skolen, at han manifesterer sig så åbenlyst. Også igennem mennesker, så de ligefrem går hen og kalder sig satanister. Ganske almindelige mennesker og går rundt i sorte kapper og går rundt i den klædedragt, som er mørk og som er satanisk inspireret. Men det er interessant, at i den lange periode, der var det bare som om, at indtil han på en måde trådte frem på arenaen og viste, hvem han var, igennem masker og igennem decideret horror og terror og viser, hvem han virkelig er. Der skulle mennesker bedøves så meget, at de ikke troede på ham længere. Så hvis du siger i dag, at Satan han er virkelig, ja, det er kun for sjov. For eksempel Halloween.
at folk sætter sig ikke ind i, hvad der foregår på en Halloween-dag, og hvordan satanisterne i deres eget bekendelse, de bekender sig selv til, at Halloween er en af deres højtidsdage, for eksempel, hvor der sker rigtig mange grimme ting. Men det vil man ikke tro på, fordi så er man bare, hvis man tror på det, så er man bare totalt ydt, altså. Men magen til et bedrag, og magen til at tillade at sig selv at blive bedraget, det er jo helt... Men det er meget, meget mærkeligt egentlig, altså hvor dygtig Satan også er, ikke? Fordi, altså, alle mennesker, du kan godt blive alle mennesker ind på, at Saddam Hussein, han er totalt vanvittig led person. Eller Gaddafi, eller... Det kan man godt få folk til at tro på, og det kan ikke få folk til at tro på, at det samme kunne gælde for vores egne ledere. Det er helt umuligt. Så er man vanvittig, hvis man får den tanke, at vores ledere kunne føre os bag lyset. Men samtidig så er Gaddafi, der ved alle enige om, at han er det ondeste menneske i verden. Det er præcis. Så Satan er altid så smart, han vil altid narre folk til at tro. Men det er jo ikke for ingenting, at et af hans navne, det er deceiver. Ja, han bedrager. Det bedrager, ikke? Altså, det... Jeg kom til at tænke på, altså, hvis der er kommunisme, ikke? Altså en af kommunismens hoved, kan man sige, teser, mantraer, det er jo også at få Gud ud. Jeg snakker om Satan og Gud, ikke? Danmark er jo blevet et gudløst land. Ja, fuldstændig. Altså materialismen og hele vores uddannelsessystem og så videre er jo, altså sørger jo for, at man ikke nærmest kan tro på Gud. Og det er jo en af kommunismens absolutte højborger, ikke? Altså, så der er vi også enormt kommunistiske. Altså prøv at tænke på Sovjets land som Sovjetunionen, hvor det galt om at udrydde alt, hvad der havde med Gud at gøre. Det hele skulle være materialistisk, det hele skulle være uåndeligt. Ja, fuldstændig. Og det er også, som du snakker om, altså danskere tror jo ikke på nogen åndelighed. De tror alt er materialistisk og kan måles, og sådan noget, sådan i hvert fald ikke alle, men altså sådan en overvældende grad, ikke? Og det er jo fantastisk for Satan at gemme sig der, altså at man har både taget Gud og Satan ud af linjen. Selvom det er Satan, der styrer verden, og Gud han eksisterer som den eneste frelse for det. Og så har man fået uddannede mennesker, eller omdannet, eller hvad man vil kalde det, altså mennesker programmerede mennesker til ikke at tro på det, der er sandt. Og der uddannelse er jo også en del af kommunismens måde at få indført mere kommunisme på. Det er, at det gælder om at få folk ind igennem et uddannelsessystem, så man er sikker på, hvad folk tror på, når de kommer ud i den ende. Og det er jo også fuldstændig lykkes i Danmark. Ja, og det er jo fuldstændig svært at tale imod. For hvem ønsker ikke uddannelse? Hvem ønsker ikke oplysning til sine børn? Hvem ønsker ikke, at de skal få et godt liv? Men problemet er bare, at det skal være inden for den mainstream. Det skal være inden for statens uddannelsessteder, kan man sige, hvor de fleste kommer ind i folkeskole og alle de der steder. Hvis ikke du som er der, så er du nærmest som om du er imod samfundet. Altså. Men hvad med gammeldags mesterlærer for eksempel? Altså hvor man kan gå og lære at blive tømrer ved siden af en tømrer, som har været det i mange år. Det må da være den eneste måde. Den eneste rigtige måde, frem for at sidde på en skolebænk. Jeg læste en masse bøger af mennesker, som skriver bøger om andre menneskers bøger. Altså, du møder jo ikke, altså... Du lærer kun teori, som nogle mennesker har opfundet. Men igen, altså kommunismen, altså hele formålet med sådan et uddannelsessystem, det er jo at generere nogle borgere, som adlyder det system, de nu er under og arbejder. Og du sagde borgere. Ja. Nummer i et system. Vi er jo bare kvæg i det system. Det handler om at tjene de mennesker, som styrer systemet. Og hvis vi er overflødige, så bliver vi bare, altså, så er der ingen grund til at holde os og fodre os mere. Så agendaen er jo at skabe nogle borgere, som kommer ud og sådan set bare nogle robotter, der går derudad og tænker på samme måde og kan holde hinanden ind i gelederne, ikke? Altså, så hvis der er en, der kommer uden for gelederne, så kommer alle de andre og siger, nej, hvor er du langt ude nu må du lige grine og altså... Og det er jo det samfund, vi har i Danmark, men det er jo... Kommunismen er jo totalt lykkes i Danmark. Det må være... Jeg ved ikke, om man kan sige, det er verdens mest kommunistiske land, fordi alle andre lande går i samme retning. Men det er i hvert fald et godt eksempel på
meget, meget succesfuldt kommunistisk system. Og alle mennesker elsker den kommunisme, fordi de ser kommunismens mediers udtalelser om tingene. De lærer i skolen, som kommunismen står for, hvad der er rigtigt at tro på, hvad der er forkert at tro på. Så alle sidder inde i det samme system og tror, at de er frie. Samtidig med, at de er lige præcis sådan, som magthaverne ønsker, de skal være. Og som du siger, det er jo ikke et spørgsmål om, at det ikke er godt at vide ting, men problemet er bare, at når du går i sådan en skole, så ved du kun det, som magthaverne synes, du skal vide. Og det er uanset om det er sandt eller ikke sandt. Men magthaverne ønsker selvfølgelig ikke, at sådan et folk bliver fri. Fordi så kan de ikke styre det. Ja. Der er mange ting at komme ind på. Og det er også bare for lige at give Blå Blok, altså også et tilsvarende, kan man sige, kamp til stregen, som gav socialisterne på en tidligere vinkel, fordi de er alle sammen kommunister. Ja. De dækker sig bare under de ulve i forklæder, de siger måske noget lidt mere, den ene siger lidt om det ene, og den anden siger lidt om det andet, men i bund og grund, så fører de alle sammen Danmark ind i afgive vores frihed, afgive vores magt til fremmede institutioner. Og de kalder det demokrati og forskellige andre ord, som vi har lært i skolen, lyder godt. Men hvis vi sætter os ned og ser på, hvor er det, det fører os hen, så bliver det ikke også noget bedre sted hen, end hvis vi ikke er demokrati. Så Blå Blok er kommunister, ligesom Rød Blok er. De er det er jo ganske enkelt pest eller kolera, kan man sige. Ja, og det er også derfor, der er mennesker, der slet ikke stemmer. Altså, de kan ikke holde det ud. Fordi de har levet i sjælen ganske enkelt. Fordi de har ikke nogen frihed. De har ikke noget valg. Altså en reelt valg. Enten kan du stemme på blå, eller du kan stemme på rød. Men for dem, som er oplyst og som har gennemskuet, hvordan det hele fungerer, de bliver jo efterladt mange gange en og ensomme, og de stopper med, det er svært for dem at, hvad skal man sige, deltage i det almindelige sociale liv, fordi alt er ligesom forud planlagt, hvordan man bør være. Så hvis ikke du har den samme uddannelse, den samme underholdning, den samme måde at være på og klæde på og alle mulige ting, så er du per definition udenfor. Så stiller du dig udenfor. Så isolerer du dig, hvis ikke du ønsker at være med til den fodboldkamp, eller se den film, eller deltage i alle de ting, som mennesker gør, som bedøvet går derud af. Ikke? Og det har vi jo set en del mennesker, som henvender sig til os, og som bare siger, jeg er sådan set alene, altså. Ja, det gør jeg gider ikke deltage. Du havde det jo også sådan, du havde ikke at deltage. Jeg var blevet træt af alle de ting, så jeg sad bare alene, fordi jeg vidste ikke, der fandtes noget alternativ. Nej. Men jeg kunne ikke holde ud at være en del af hele det system. Forløjet. Undskyld, det forløjet system, ikke? Altså. Jeg tænker også på kommunismen, ikke? Altså, hvad er resultatet af kommunismen? Altså, prøv at se i Danmark på dag. Der er flere mennesker på lykkepiller end nogensinde, ikke? Og de stiger altid, ikke? Og folk er meget mere ensomme. De sidder i deres egne stuer og tænder på fjernsyn. Der er ikke noget fællesskab med andre mennesker. Flere og flere ensomme mennesker, ikke? Så resultatet af kommunismen, der er flere og flere arbejdsløse, eller det kan man sige, med statistikkerne går det lidt op og ned, men det er jo fordi, de tager folk ud af statistikker. Det er jo igen kommunismen, de lyver jo med tallene, fordi det interessante er jo ikke, hvor mange arbejdsløse der er i deres statistikker. Det interessante er, hvor mange er det, der har arbejde uden for staten, faktisk. Hvor mange arbejder reelt i noget, som staten ikke på en eller anden måde er med i. Det er jo et forsvindende lille tal, og et tal, der falder 10 for 10. Så resultatet af kommunismen er altid, at middelklassen bliver dårligere og dårligere stillet. Altså middelklassen bliver fattig og bliver sørgmodig og bliver ensomme og bliver syge. Og det er lige præcis det, vi ser i Danmark. Ja. Man kan jo spørge sig selv, hvem er de der magthavere? Hvem er dem, der sidder bagved? Det er et kæmpe spørgsmål. Men når man kan se, der er pærer på et træ, så er det ikke sikkert, at man kan samtidig udgående alle rødderne.
i det træ. Det er godt. Altså, du kan se, her er nogle pærer, ikke? Og her er et æble, det ved du bare. Ja. Og det er jo derfor, vi kan tale om det her. Vi ved det bare. Vi kan se det, vi kan se mønstret. Ja. De mennesker, som først har fået deres øjne åbne over for nogle ting, de kan se det, ikke også? Ja. Og så kan man måske sige, at vi kan ikke udgrunde hele rodnettet. Nej, det er præcis. Men vi kan godt se en del af det. Ja. Det kan vi også begynde at afdække ved en senere lejlighed. Ja. Jeg tror, det spørgsmål, at vi efterlader det er folk derude også. Hvad er det, de taler om? Altså, ja. Hvem er det, de er bange for? Hvad er det for noget paranoia, de sidder med? Og så videre, ikke? Men det var vi sådan ligesom lade stå lidt hen, ikke? Og så bare sige, jamen kig på frugterne på træet. Prøv at se, prøv at tænke dig lidt om, se nogle videoer, prøv lige at gå lidt ind på nettet, prøv at studere lidt om den nye verdensorden, prøv lige at se, hvad det er, vi er gang i, prøv at se, hvordan EU er bygget op, prøv at se, hvordan Folketinget sidder og ekspederer cirka 80% af alle love, som bare kommer automatisk igennem. Vi har solgt vores sjæl, vi har solgt os selv ud, men vi kan ikke bare sidde og tie stille. Vi kan ikke bare være tavse. Vi bliver nødt til at rejse os og tale det ud. Ja. Det siger jeg også både til os selv, men også til alle de mennesker derude. Ja. Alle jer, som sidder derude og tænker, at det her kan ikke lykkes. Nej, det kan det måske ikke. Men du kan lykkes i dit eget menneske ved, at du ikke for eksempel stemmer på et parti, som du ikke er et med. At du ikke sælger ud af dig selv. At du ikke går på kompromis med din egen integritet. Fordi det betyder noget, og det har vi brug for i det lange løb. Ja. Men det synes jeg er et godt god point. Ja. Altså, mange snakker altid om det der med en splitstemme i demokratiet. Ja. Og så snakker man jo om, at så stemme på det bedste af to under. Ja, netop. Og det kan være rød og blå blok, hvis man læner venstreorienteret, så tænker man, at jeg stemmer venstreorienteret, fordi det er det mindste bedre end blå blok. Ja. Og hvis du læner højreorienteret, så stemmer du, så tænker jeg stemmer højreorienteret, fordi det er det mindste bedre end rød blok, ikke? Ja. Men når man begynder at forstå, at det er en del af det samme system, altså det er ligesom en fugl, altså den har to vinger, ikke? Men fuglen flyver sig det samme sted hen. Ja. Så er det jo lige, altså så vil vi da i hvert fald opfordre til at være med at stemme på nogle af dem, fordi de fører begge to til mere kommunisme, som vi har snakket om i dag. Og så nytter det ikke noget, at den ene har en retorik, som ligesom snakker lidt mindre kommunistisk på det ene område, og den anden har en retorik, der er lidt mindre kommunistisk på det andet område. Det nytter ikke noget, når man begynder at forstå, at agendaen er mere kommunisme. Det er også fordi, så begynder man at forstå, at vi brækker i et spil, hvor vi opretholder en farce, et skuespil, en leg, og giver mennesker pladser i et såkaldt demokrati til at udøve forkert magt. Jeg tænker også, at du siger med, hvem der egentlig står bag, ikke? Så kan man sige, altså tænk Sovjetunionen, det ved jeg ikke, og vi måske alle sammen nogen, der ikke kan huske det, men altså dem, der kan huske Sovjetunionen tilbage på 80'erne, ikke? Det er jo ikke så vigtigt, hvem der står bag. Altså om han hed Kruznikov, eller hvad det hedder derovre, eller han hed Khrushchev, eller han hed et eller andet, altså om hans fætter også står bag det, eller ej, eller altså hvordan, altså det er jo ikke det, der er interessant. Det, der er interessant, det er at styre formen af en total fiasko. Og den leder til, at netop de mennesker, som stemmer på de svageste i samfundet, bliver totalt udnyttet og ødelagt. Altså hvis man bare forstår det, så er det jo ligegyldigt, om han er skæg eller briller, ham der gjorde det, og hvor høj han var, og hvad han hed. Det er ikke det, der er interessant. Det interessante var, at det virker ikke. Og der er en agenda bagved, at de mennesker, der sidder på toppen, det bliver under mennesker, som snakker om, hvordan det er dem, der har albuerne til at komme til tops, ikke? Og så tænker jeg bare, at jeg i hvert fald ligesom holdt lidt op med at dømme ned i, hvem det egentlig er, og sådan nogle ting, og hvordan de egentlig gør det, fordi det er egentlig ikke så vigtigt. Altså det, der egentlig er mere interessant, det er, at frihedsbudskabet er løsningen. Ja, præcis. Fordi hvis vi alle sammen bliver enige om, at vi ikke vil give magten til en stor stat, så lykkes det problem, fordi så er der ikke nogen mennesker, der kan styre verden. Nej, lige så godt, som de i hvert fald ellers kunne have gjort. Det kan godt være, at de kan holde sig sammen med nogle virksomheder eller og gøre nogle ting, men så må vi andre, der vil have frihed, også holde os sammen. Men når vi har staten, så er det bare en perfect playground. Altså det er det optimale system
få dem til at udnytte. Det er derfor, det er dem, der fører staterne fremad i de her kommunistiske tanker, fordi det giver dem den bedste forudsætning for at kunne udøve den kontrol og styring, som de gerne. Det er sandt. Så hvis vi runder af nu, så var det startede vi med forskellen mellem frihed og kommunisme. Jeg ved ikke, om vi helt har fået dækket det, men det tror jeg heller ikke, vi kan på en video. Eller en dag, men nu vil vi i hvert fald snakke lidt om det, vi sidder lidt rundt om det, og så vi skal bare stoppe for nu her og sige hej til alle jer derude, og vi er on the road again. Vi kører videre. Vi kører videre. Yes. Tak for det. Hej.